Hej og velkommen til vloggen i dag. Vi er på vej i centret, og vi skal lige kigge på nogle forskellige ting. Og ja, følg med. Det er ikke en vildt fucking god parkering, det her. Den holder godt. Nå, det er ikke nogen vild dag. Vi skal bare ind og slappe af. Jeg hader at købe sko, jeg gør. Men nu fik jeg nye sko. Ha! Og de var endda pink. Hvordan fanden fik jeg dem med på det? Så nu er vi gået ud af centret på vej ind i IKEA, fordi vi skal ind og kigge på nogle billedrammer. Jeg har stadig kun fået købt nogle sko, for vi kunne ikke finde nogle billedrammer nogle af de andre steder. Så det er det, vi gør nu. Og de havde rammer i IKEA, men desværre ikke de rigtige rammer. Eller den rigtige ramme. Så nu går vi i Jysk og kigger på noget borde og sådan noget. Og så tror jeg, vi vil købe den der ramme der over nettet eller et eller andet. Finder vi ud af. Så nu har vi fået købt nyt spisebord og stole og hele muligt vidt. Nu står vi lige og venter på, at vi får det ud. Og så må vi finde ud af, hvordan fanden vi får det fragtet hjem. Og jeg har ikke nogen bil, jeg har ikke noget kørekort. Der er Louise heller ikke. Så jeg har bringet efter en taxa her for 20 minutter siden. Den er ikke kommet endnu. Jeg bestilte en spor af en, så det kan godt gå under tid. Hun sagde, at der kunne gå et kvarter endnu, for jeg ringede ind og spurgte, om de overhovedet havde registreret mig. Så nu står vi bare her og venter på, at en taxa kommer. Vi bor ikke så langt væk herfra, så det er heldigvis ikke så dyrt. Nu er det bare, om de vil tage alt det lort her med i taxaen. Det er det, der er spørgsmålet. That's the question. The grin. Vi har ventet på taxa i 50 minutter nu, og jeg har lige fået en sms om, at den er fremme om cirka 6 minutter. Så det bliver godt. Endelig. Nu ser vi bare, om han afviser os. Det vil være rigtig, rigtig nederen, hvis han ikke gider at køre med det her, fordi det er for meget. Jeg forstår godt, at hvis han ikke gider, det er hans egen valg, men når vi har ventet 50 minutter, næsten en time på det, så er det nederen i hvert fald. Er det sjovt at rive pap, Lise? Ja, det er skide sjovt. Så kom min mor forbi, og vi kom ned med al pappen, og så vi ville ned og vaske tøj. Så alle vasketingsterne der, de er optaget, så det ved jeg ikke, om vi får gjort i dag. Der er rimelig meget tøj. Men nu der går vi ned i Fakta, og så skal vi lige købe lidt ind til aftensmaden. Jeg tror, vi mangler. Og så har Louise, hun har en masse pandflasker for alt det cola, hun har drukket. Ja, okay. Jeg har kun skjort nu tilbage, fordi jeg ikke kunne vaske mit tøj. At du må gerne skrue lidt ned for det. Jeg har kun skjort tilbage, fordi at alt mit andet tøj det skal til vask. Og det kunne ikke komme i dag, så det må komme i morgen tidlig. Jeg skal hen fra i vuggestuen i morgen. Så jeg håber lidt, at vi kan nå vaske tøj inden da. Det burde vi godt kunne. Jeg har også en pakke, jeg skal hente alt muligt. Men nu vil jeg sætte mig ned, for jeg er færdig med at redigere. Jeg har lige været i bad, og så skal jeg æde noget slik og drikke en masse øl. Hvad laver du? Jeg har ikke pruttet. Hvorfor tror du altid, at jeg har pruttet, men bare fordi jeg lugter? Så er klokken blevet halvt, og jeg vil hoppe i seng nu. Jeg ved, det er en rigtig lang dag, så jeg er rimelig smert. Vi kom lidt længere med lejligheden. Vi ses i morgen. Jeg håber, I ser med i morgen igen. Jeg fik ikke den der pakke, eller jeg har fået den pakke i dag, men det var ikke den pakke, jeg troede det var, og jeg nåede heller ikke at få den, for jeg var ikke hjemme. Så jeg skal ned og hente pakker i morgen. Og så håber jeg... Jeg håber, at den pakke, den rigtig sindssyge pakke, den kommer i morgen. Det håber jeg, den er stadig i Norge nu, men det kan være, den når at komme i morgen. Ja, jeg kan ikke snakke lige nu. Vi ses, tak fordi I så med. Husk at abonnere, tryk på klokken og like den her video her. Hej hej.